Goddag, mit navn er Erik Andersen, og jeg vil gerne give dig TOEXeeds bedste bud på en rigtig god lagerværdimåling. I dag er det mere end nogensinde før vigtigt, at firmaer fokuserer på deres lagerværdier, deres ukurrens osv. for at være konkurrencedygtige. I TOEXeed oplever vi, at inventory excess, altså overskydende lager, man ikke har brug for, typisk udgør 30-50%, selv i veldrevne virksomheder. Der er derfor et kolossalt stort potentiale for at få frigjort en masse kapital i virksomhederne. Mange virksomheder i dag benytter lageromsætningshastighed som KPI for, hvor effektivt de driver deres lager. Men denne måling har efter vores mening en række uhensigtsmæssigheder og svagheder. Blandt andet kan det være svært at sammenligne lageromsætningshastigheder for forskellige varegrupper som råvarer og mellemvarer og færdigvarer, og det kan også være svært at sammenligne lageromsætningshastighed på tværs af varegrupper, som har forskellige leveringstid. Vi synes, inventory excess er en langt bedre lagermåling. Den er langt mere stringent på tværs af varegrupper, og den giver et direkte link til de korrigerende handlinger, som skal forbedre virksomhedens lagerværdiprocesser. Inventory excess tager udgangspunkt i de optimale disponeringsregler for en given vare. Ud fra disse disponeringsregler er det rimelig let at udregne en inventory limit. Og det vil sige, det er den grænse for lager, der må være for en given vare. På det viste diagram, der kan du se denne inventory limit illustreret som en linje. De enkelte varer er illustreret som prikker. Og som du kan se, så vil typisk nogle af varerne selvfølgelig være under inventory limit, og det vil sige, at de er i kontrol. Men man vil altså også se en lang række varer, der overstiger inventory limit. Det er alle de prikker, der er over linjen. Den del af lagerværdien, som overstiger inventory limit, defineres som inventory excess. Og hvis vi tager den samlede lagerværdi og deler den med inventory limit, får vi excess-faktoren. Inventory excess-faktoren kan beregnes for den enkelte vare, men kan også beregnes for en hel varegruppe. Eller man kan faktisk beregne den for en planlægger eller en disponent, som har en given antal varer at disponere over. Herved får vi altså en homogen og stringent måling, hvor vi kan sammenligne resultaterne på tværs af organisationen og forskellige varegrupper. Det spændende ved inventory excess er selvfølgelig at arbejde med de bagvedliggende årsager, som giver denne her excess. Og det er ret let faktisk at udskrive en liste for en given varegruppe over excessværdierne i stigende rækkefølge. Det betyder, at vi i organisationen kan arbejde med de største potentialer først. Desuden får den enkelte planlægger eller disponent et fokus på sit overskydende lager. Og det betyder, at vi med en rettidig indsats typisk kan redde nogle lagerværdier, før at de bliver ukurrente. Der kan jo være tusindvis af forskellige årsager til, at vi har inventory excess. Det kan være, at vi har forkerte forecast på givne varer. Det kan være, at der er forkert setup i vores planlægningssystem, at stamdata er forkert, eller så videre. Det kan selvfølgelig også være, at vi har en disponent af planlægger i organisationen, som ikke er trænet godt nok. Inventory excess-målingen sætter netop fokus på disse bagvedliggende årsager, som vi skal have fat i for at blive mere effektiv i vores lagerdisponering. Det er vigtigt, at alle i organisationen, som har indflydelse på lagrene, arbejder med inventory excess, sådan så at lager ikke bliver opfattet som en fri ressource i den daglige operation. Er du interesseret i at høre mere om inventory excess og hvordan man måler det, så kontakt os. Vi kan eventuelt tilbyde at lave en inventory excess analyse, og så kan du se, hvor slemt det står til i din virksomhed.